Far, far! Må vi begrave dig i sandet? Ja. Kom nu, far. Åh, så lad gå da. Juppi! Gurli og Gustav begraver far Gris i sandet. Rolig nu! Sådan. Nu kan du ikke slippe væk. Mit hoved har det lidt varmt. Må jeg få min hat på? Ja, hvis du spørger pænt. Må jeg bede om at få min hat på? Ja. Det var rart. Måske skulle man tage sig en lille lur. Gustav, lad os bygge nogle sandslotte. Gurli og Gustav vil bygge sandslotte. Først fylder vi sand i spandene. Sådan her. Så vender vi bunden i vejret på spandene og banker på dem. Og så løfter vi dem op. Fokus pokus. Et sandslot. Hokus pokus. Et sandslot til. Gurli, Gustav, vi kører nu. Husk alle jeres ting. Vi må hellere være sikre på, at vi har husket det hele. Håndklæder, strandtaske, parasol og den prikkede bold. Vi har det hele. Jeg har på fornemmelsen, at vi har glemt noget. Nå ja, vi har glemt hatten. Far Gris, vi har glemt far Gris. Nå ja, vi har glemt far Gris. Hvad? Hey far, vi var lige ved at glemme dig. Men Gustav huskede dig. Det var da godt, Gustav huskede mig. Tante Gris har lavet spaghetti til frokost. Det er godt nok en lækker spaghetti. Verdens bedste spaghetti. Man kan godt høre, I to er brødre. Ja, I ligner hinanden. Hvad mener I dog? Vi ligner overhovedet ikke hinanden. Gurli, Gustav og mig skal lave en dukkeforestilling. Fantastisk. Bare kald, når I er klar. Vi ses så lidt. En dukkeforestilling? Det lyder godt. Kan man få en portion til? Må jeg også godt få lidt. Dukkeforestillingen skal til at begynde. Goddag. Jeg hedder Clara. Og jeg hedder Gurli. Det er en dinosaurus. En farlig dinosaurus. Det må jeg sige. Hvor er det flot. Bravo. Jeg hedder Onkel Gris. Goddag, Onkel Gris. Goddag, Gurli. Den ligner dig på en brik. Jeg synes nu, de har lavet min mave lidt for stor. Sikke en dejlig frokost. Onkel Gris, falder du nu i søvn og snakker, ligesom du plejer at gøre? Hvad mener du? Far siger, at du altid falder i søvn og snakker højlydt. Sådan her. Hoho, din far har ret. Jeg snorker faktisk sådan her. Far Gris, du skulle ikke have sagt sådan noget om Onkel Gris. Jeg tror nu hverken Far Gris eller Onkel Gris har hørt det. Far Gris og Onkel Gris er faldet i søvn. Man kan høre de brødre. Hvad sker der? Er dukkeforestillingen begyndt? Her er det. Det var godt. 1, 2, 3, 4. Fire løg. Det var godt. Nu har vi næsten alt det, der står på listen. Vi mangler lige en sidste ting. En plante? Står der det på listen? Åh, nej, Gustav. Det sidste, der står på listen, er frugt. Pyt med det, Gustav. Du må vælge frugten. Hvor er frugten? Derovre! Der er æbler, appelsiner, bananer og en meget stor melon. Hvad for noget frugt skal vi have, Gustav? Æbler? Appelsiner?
bananer. En melon. Her er kassen, hvor man skal betale for maden. Tomater. Spaghetti. Løg. Melon. Chokoladekage. Chokoladekage? Stod den på listen? Gurli, har du lagt en chokoladekage i indkøbsvognen? Nej, mor. Gustav, har du lagt en chokoladekage i indkøbsvognen? Nej. Ja, det var heller ikke mig. Hvem var det så? Jeg syntes, vi trængte til noget godt. Far Gris. Slemme far. Undskyld. Den så bare så lækker ud. Ja, den ser faktisk lækker ud. Skal vi ikke lade, som om den stod på sedlen? Kukkelalke! Hurra! 15, 16, 17... Far Gris, du snyder! Du skal tage armbøjninger! Der var noget interessant i fjernsynet. Slemme far. Se, far. Måske vil det gå bedre med at træne med min motionscykel. Aha, det her ser sjovt ud. Så kan jeg køre på cykel og se tv på samme tid. Det er umuligt. Cyklen larmer så meget, at jeg ikke kan høre noget som helst. Du er nødt til at komme i form. Jeg har det. Du kan da bare bruge min cykel. Ja, og så får du også masser af frisk luft. Far Gris skal ud og køre på Gullis lille cykel. Far, det her er pedalerne. Her sidder bremsen. Og her er ringklokken. Ja, ja, tak, Gurli. Jeg ved det. Hej, hej. Det er da nemt nok. Det er hårdt arbejde at komme i form. Nu kan jeg komme i form uden at anstrenge mig. Far Gris kører temmelig hurtigt. Jeg må hellere sætte farten ned. Bremserne er ikke kraftige nok. Hjælp! Far Gris har været væk temmelig længe. Mor, hvor bliver far af? Bare rolig, Gurli. Far har det sikkert storartet, siden han bliver væk så længe. Hej, far. Hvor har du været? Jeg trillede hele vejen ned ad bakken, og så var jeg nødt til at trække cyklen hele vejen op igen. Stakkels far Gris. Nå, men nu har jeg da fået trænet. Ja, for i dag. Hvad mener du? Du er nødt til at træne noget mere i morgen. Hvad? Far, hvis man skal i form, må man træne hver eneste dag. Nej. Men bare rolig, far. Jeg skal nok sørge for, at du gør det. Ja, det kunne jeg lige forestille mig. Vi vinder. Velgør I ej. Sådan. Hvad er det? Teddy, jeg har let efter dig. Kom, Gurli. Læg Teddy ned i din legetøjskurv. Sådan. Og nu bøgerne. Dejligt. Og hvad har vi så her? Dinosaurus. Lige præcis. Det er en dinosaurusbog. Det er Gustavs pop-up-bog om dinosaurer. Det her er en Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex. Lige præcis. Det er en Brontosaurus. Brontosaurus. Ja. Og det her er en Triceratop. Triceratop. Det var flot, Gustav. Gustav elsker dinosaurer. Far, Gustav, I er jo holdt op med at rydde op. Så har I jo tabt. Ja, ryd op. Kom, Gustav, sæt den her tilbage på hylden. Far, du er meget langsom til at rydde op. Mig og mor vinder altså. Nej, vi skal nok vinde.
Vi vandt! Nej, vi vandt! Vi har alle sammen vundet. Se, hvor pænt det har blevet. Sikke et pænt værelse. Det var sørme godt gået. Mor, nu har vi jo ryddet op. Må vi så godt lege med dukker og dinosaurer igen? Ja. Leg I to bare videre nu. Jubi! Hvor er min dukker? Hvor er dinosaurus? Her er de! Dinosaurus! Ah! En dinosaurus! Hjælp! Hjælp! Oj, du godeste. Nu er der rodet igen. Åh, her var der pænt et stykke tid. Undskyld først. Bedstefar, sig undskyld til bedstefar Gris. Han er din bedste ven. Nej, han er en vandgris, og min båd er hurtigere end hans. Udmærket havhund. Lad os sejle om kap hen til broen. Vi tæller til tre. En, to. Nu! Du startede for hurtigt. Fang mig, hvis du kan, vandgris. Havhund! Kan du virkelig ikke sejle hurtigere? Du kan ikke fange mig. Jeg vandt. Åh nej, bedstefar Grises båd er løbet tør for benzin. Virkelig flot, kaptajn bedstefar. Måske sejlede jeg en anelse for hurtigt. Hvordan kommer vi hjem? Se, der er bedstefar hund. Bedstefar hund kan trække os hjem. Jeg skal ikke trække sig den havhund. Jeg har ikke tilbudt at trække vandgrisen. Bliver I to der aldrig voksne? Bedstefar, sig undskyld til bedstefar hund. Du må undskylde, at jeg kalder dig for en havhund. Bedstefar, sig undskyld til bedstefar gris. Du må undskyld, jeg kaldte dig en vandgris. Det var fint. Bedstefar hund, vil du være så rar at trække os hjem? Med største fornøjelse, frue. Grib trossen, kaptajn. Javel, skipper. Bedstefar hund er bedstefar grises allerbedste ven. Bedstefar hund trækker bedstefar grises båd hjem. Det vigtigste er, at jeg vandt kapløbet. Bedstefar gris. Slemme bedstefar gris. Gurli, ring med klokken. Ja, vel, kaptajn bedstefar. Gurli sidder fast i dækket. Det er ikke spor sjovt. Jamen, det ser altså lidt sjovt ud. Vi er nødt til at hive dig ud. Gurlis venner hjælper med at hive hende ud. Tak alle sammen. Gustav, har du lyst til at lege på klatrestativet? Klatrestativet er ret højt. Gustav kan ikke lide at være højt oppe. Undskyld, Gustav. Lad os prøve rutsjebanen. Ja, rutsjebanen. Jubi! Gurli elsker rutsjebanen. Alle elsker rutsjebanen. Mor, far, se lige mig. Klar, parat. Nu. Gustav vil også prøve rutsjebanen. Er du sikker, Gustav? Den er ret høj. Okay, jeg skal nok hjælpe dig derop. Nej. Den er lidt for høj for Gustav. Bare rolig, Gustav. Jeg rutsjer sammen med dig. Far, du kan da ikke komme ned af rutsjebanen. Hold da op, Gurli. Det kan jeg da sagtens. Gå til side. Klar. Parat. Nu! Far Gris sidder fast. Det er ikke spor sjovt. Men det ser ret sjovt ud, far. Ja, det er vel lidt sjovt. Vi er nødt til at skubbe dig ned.
Min far smager ligesom en trampolin. Gustav elsker at hoppe på far Grises mave. Gustav er vist ikke bange for højder mere. Far Gris må reparere væggen, inden mor Gris kommer hjem. Mursten, tak. Først fylder far Gris hullet med mursten. Sådan. Bagefter putter far Gris pus på murstenene. Det er ingen sag. Og til sidst maler far Gris væggen. Så god som ny. Væggen er repareret. Wow! Men se lige det rod, de har lavet. I det godeste. Vi må hellere rydde op, inden mor kommer hjem. Først vasker far Gris, Gurli og Gustav. Bagefter støvsuger Gurli. Og far Gris fjerner værktøjet. Mor! Mor Gris er hjemme. Mor! Mor kommer! Hurtigt, vi lader som ingenting. Goddag. Goddag. Hvad har I så lavet? Nå, ikke noget. Ja, jeg kan godt se, I ikke har lavet noget. Jeg troede, du ville hænge billedet op. Far Gris har glemt alt om at hænge billedet op. Åh. Ja, nu, jeg er jo ikke ekspert, men hvor svært kan det egentlig være? Sådan. Ja, det så meget nemt ud. Men da du gjorde det, far, så det ret svært ud. Skurli, du må ikke sige det til nogen. Jeg kan ikke høre noget nu. Jeg tror, de er faldet rigtig i søvn nu. Lad os se, hvad der er i fjernsynet. Havenyt. I dag skal vi snakke om roser. Jeg elsker haveprogrammer. Bonikaen er en rose med temmelig mange torne. Man beskærer den ved at fjerne blomsten og derefter nippe de friske skud af. Bedstemor Gris. Gurli, Gustav, jeg troede, I lå ovenpå og sov. Gustav og mig er ikke spurgt søvnige. Må vi ikke se fjernsyn sammen med jer? Ja, må ikke en lille bitte smule fjernsyn kan gøre jer søvnige. Islandske roser er en stor udfordring for den erfarne haveelsker. Men de har en tendens til at visne, hvis de har det for varmt. Det er godt nok et kedeligt program. Bedstefar Gris, skal vi ikke lege den der leg, hvor du kaster os op i luften og griber os? Så lad gå. Men kun en tur til hver. du er vist vokset siden sidst. Nu er det Gustavs tur. Min tur. Jeg tror, bedstefar Gris er ved at være lidt træt. Jeg har det. Bedstemor Gris, skal vi lade tage fat? Du er den. Prøv, om du kan fange os. Mor Gris og far Gris er hjemme igen. Jeg håber, de kære små sover godt. Hej, Frida. Hej, Gurli. Jeg har det ikke så godt. Jeg har røde prikker i hovedet. Har doktoren været der? Ja, Dr. Bjørn har set på mig. Han sagde, at jeg ikke var helt rask, og at jeg var meget dygtig. Så er du altså rigtig syg? Ja. Det er rigtigt nok. Jeg er nødt til at ligge i sengen. Dr. Bjørn gav mig noget medicin, der smagte rigtig dårligt. Jeg kommer og besøger dig. Jeg tager sygeplejerskekostyme på. Frida Får kommer for at besøge Gurli.
Frida har taget sit sygeplejerske kostume på. Herluf Hund og Karina Kanin er også med. Hej, Gulli. Hej, hej. Hvordan har du det? Jeg har det altså ikke så godt, Frida. Jeg er nødt til at ligge i sengen. Er der noget, vi kan gøre for dig? Gider du hente noget appelsinjuice? Okay. Det ser ud til, at Gurli nyder det hele. Tusind tak, Frida. Har du det bedre nu, Gurli? Ja, lidt måske. Herluf? Spørg lige mor, om jeg må få noget is. Og Karina, gider du ikke hente nogle blomster ude i haven? Dr. Bjørn kommer for at se, hvordan Gurli har det. Åh, godt. Sygeplejersken er her allerede. Hvordan har patienten det? Jeg er ikke sygeplejerske. Det er bare noget, vi leger. Og javel. Vil du gerne have mig til at se på patienten? Ja, tak. Nå da da. Ikke flere røde prikker. Du har det meget bedre. Er jeg ikke bare lidt syg? Hvad føler du selv? Jeg må nok hellere blive liggende lidt endnu. Jeg har lyst til at spille et eller andet med bolden ude i haven. Følger hovedvejen og holder udkig efter Blæseborg. Lige mine ord. Se, er det der en borg? Ja, det er Blæseborg. Kom nu, bil. Kom nu, bil. Du kan godt. Hurra! Gurli og hendes familie er nået frem til Blæseborg. Nej, hvor er det højt. Lad os gå indenfor. Der er en skøn udsigt op fra toppen. Nej! Sikke en udsigt. Mor, er det bedstemors og bedstefars hus? Ja, det er. Hvor er det langt væk? Skal vi ikke prøve at kigge i kikkerten? Må jeg ikke nok være den første? Jo, men så er det Gustavs tur bagefter. Wow! Kikkerten får alting til at se større ud. Jeg kan se bedstemor og bedstefar. Se, Gustav. Bedstemor Gis! Bedstefar Gis! Gustav vinker til bedstemor og bedstefar. Skøger, Gustav. Bedstemor og bedstefar er så langt væk, at de ikke kan se, du vinker. Jeg har det. Vi kan ringe til dem. Hallo? Bedstefar Gris, vi kan se jer over fra Blæseborg. Vink til os. Bedstemor og bedstefar vinker til os. Jeg elsker Blæseborg. Den næste pandekage er til mor Gris. Hurra! Du kaster dem altså ikke højt nok op, mor Gris. Den næste pandekage er til dig, far Gris. Nu kan du vise os, hvordan det skal gøres. Yderst delikat. Se nu rigtig godt efter. Det vigtigste, når man bærer pandekager, er, at de bliver kastet højt op i luften. Og 1, 2, 3, hopla! Fjollet far. Måske var det en anelse for højt. Det var ærgerligt. Det var den sidste pandekage. Det kan vel ikke være så svært at få den ned. Åh nej, far Gris kan ikke nå sin pandekage. Bare rolig, far Gris. Jeg tror, jeg ved, hvordan vi får den ned. Kom, vi går ovenpå, unger. Denne vej. Hvad er det, mor Gris har tænkt sig at gøre? Jeg tæller til 3, og så hopper vi alle sammen op og ned alt, hvad vi kan. 1, 2, 3, hop! Hvad er det dog, de gør? Det virkede! Nu kan far Gris få sin pandekage. Far har en pandekage på hovedet! Vil du have sirup på pandekagen? Ja, tak. 1, 2, 3, hopla!
Hvor lækkert. Se alle sammen. Her er flasken. Det var flot, Gurli. Lad os se, hvad der står i brevet. Det er en besked fra en pirat. Mor, kan du læse piratens besked? Piraten har en ret dårlig håndskrift. Piraten har en glimrende håndskrift. Jeg kan altså ikke læse, hvad der står. Der står der helt tydeligt, følg pilene. Følg pilene? Gustav har fundet det næste spor. Pinde, der ligner pile. Se, vi skal den vej. Se, Gustav, en nøgle. Gurli har fundet det næste spor. En nøgle. Virkelig godt, Gurli. Nu skal du bare finde en skatkiste til nøglen. Men nu er der ikke flere spor. Måske skulle du kigge på kortet igen. Se, Gurli, der er 2 æbletræer på kortet. Her er der et æbletræ, og her er der også et. Så må skatten jo være lige her. Lad os prøve at se. Nej. Det ser ikke ud til, at der er noget. Øjeblik. Der er noget dernede. Wow! Skatten! Hurra! Jeg har nøglen til skattekisten. Wow! Helt utroligt! Guldmønter! De må være en formue værd. Det er faktisk endnu bedre. Det er ikke guldmønter. Det er chokolademønter. Og der er en chokolademønt til hver. Hurra! Hvad gør den grønne knap egentlig, far? Lad os se. Tryllevinduer! Far, kan du få tryllevinduet ned? Hvad gør den blå knap så? Aner det ikke. Lad os se. Jeg elsker den nye bil. Kan vi beholde den? Nej, vi kan ikke beholde den, Gurli. Vi har bare lånt den i dag. Åh, nej. Nu bliver det vist regnvejr. Ja, jeg må nok hellere få taget på. Nå, hvad er det nu for en knap, jeg skal trykke på? Ups, sikke noget. Aha, det må være den her. Den nye bil sprøjter vand på far. Fjollet, far. Det er da ikke taget. Den knap. Ups, det var ikke den. Den der. Far Gris har glemt, hvad det er for en knap, der lukker taget. Jeg tror ikke, den her bil kan lide mig. Lad os prøve den røde knap. Hurra! Men nu er det holdt op med at regne. Kan vi slå taget ned igen? Åh ja. Hvad for en knap er det nu? Den røde knap. Hurra! Bedstefar, hun har repareret bilen. Jeres bil er klar. Hurra! Tak, bedstefar hunden. Behold resten. Tusind tak, far Gris. Farvel. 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 Hej, hej. Gurli og Gustav laver en snemand. Først laver de kroppen. Gustav, det her er snemandens krop. Og så laver de snemandens hoved. Han skal have nogle arme og øjne og en mund. Gustav finder nogle grene, de kan bruge som arme. Gurli finder nogle sten, de kan bruge som øjne og mund. Det er hans ansigt. Nu mangler vi kun at give ham en næse. Gurli har en gulerod. Den skal være snemandens næse. Snemanden ser glad ud. Men måske fryser han. Snemanden skal have noget tøj, der kan varme ham. Hahaha.
Gustav har fundet noget tøj, der kan holde snemanden varm. Snemanden får hat, halsterklæde og vanter på. Mor og far, kom og se. Mor Gris har også hue og halsterklæde og vanter på. Det er den flotteste snemand, jeg nogensinde har set. Far Gris fryser vist. Han har hverken sin hue, sit halsterklæde eller sine vanter på. Far, hvorfor har du ingen hue, halsterklæde eller vanter på? Jeg ved ikke, hvor mit tøj er. Jeg kan simpelthen ikke finde det. Jeg tror godt, jeg ved, hvor fars hue, halsterklæde og vanter er. Snemanden har fået far Grises hue, halsterklæde og vanter. Oh.